I 1800-tallet, der havde man nogle andre fag på skoleskemaet end dem, vi kender i dag. Især der havde man meget mere fokus på kristendomsundervisning. Så børnene, der gik i skole her i slutningen af 1800-tallet, de havde både bibelhistorie og religion, og de sang salmer, og de havde sangtimer. Fokuset på kristendom, det hænger sammen med, at skolen fra både 17- og 1800-tallet faktisk primært var til for at lære børn at læse, så de kunne læse de tekster fra Bibelen, som var vigtige i den forberedelse til konfirmationen, som skolen også var. Så det hele hang sammen. Samtidig så var 1800-tallet også en periode, hvor at befolkningen var meget, meget mere troende, end vi er i dag i Danmark. Så hele den her fortælling omkring Gud og Jesus og kristendommen, den florerede omkring os i meget større grad, end vi er til nu.